Vi skal nu se virkningen på det udvidede pengekredsløb, hvor vi tager udgangspunkt i vores artikel, som handler om en strammere finanspolitik, som også bliver kaldt en konstruktiv finanspolitik. Og her har vi det udvidede pengekredsløb, skabelon af det, hvor vi har 4 sektorer: husholdningen, den offentlige sektor, virksomheden og udland. Hvis vi starter over den offentlige sektor, fordi det her man får det meste starter, så kan vi se, at er meget karakteristisk for en konstruktiv finanspolitik, det er, at skatterne bliver højere. Og det gør det både i husholdningen og virksomhederne. Når skatten bliver højere, hvis der er udgangspunkt her i husholdningen, så vil husholdningen begynde at forbruge mindre, fordi de får færre penge, på grund af at de skal give flere af dem til skat. Og derfor skal de er mere ops på deres penge. Så de vil spare på deres penge. Og derfor forbruger de så mindre, så det kommer færre forbrug. Og det vil så ramme virksomhederne, fordi virksomhederne lever jo af, at vi køber deres varer. Og hvis vi ikke gør det, så får de en lavere omsætning. Og når de får en lavere omsætning, så laver man for det meste i hvert fald en fyringsrunde. Og det rammer selvfølgelig husholdningen, fordi at de arbejder i virksomhederne. Og derfor vil der komme større arbejdsløshed. Når der kommer en større arbejdsløshed, så er der selvfølgelig flere, der skal på kontanthjælp og dagpenge. Og der kommer så fra den offentlige sektor eller der kommer flere, der skal have indkomst og løn og overførsler. Og så her i den offentlige sektor, der kommer der færre offentlige udgifter til varekøb, og det er meget karakteristisk når man strammer en finanspolitik, fordi så investerer man mindre og for ligesom at dæmpe inflationen. Og når man gør det, så er der også så får man ligesom flere. Det vil jeg tage senere. Hvis jeg tager herovre i udlandet, så er det jo klart, at når husholdningen heller ikke gider at købe varer for virksomheden, så giver de heller ikke gøre det for udlandet. Og det vil komme så færre import for husholdningen, fordi de køber færre varer i udlandet. Og i virksomhederne gælder det samme. De importerer mindre fra udlandet, fordi at de vil gerne spare også deres penge, så de heller ikke gider at gå ud og bruge penge i udlandet. Og deres eksport vil blive nogenlunde det samme. Når det her sker i et land, så vil komme større overskud på betalingsbalancen, på grund af at ligesom, man eksporterer mere, end man importerer. Og det er jo meget godt for et samfund. Og det her udvidede pengekredsløb kan man bruge til alle lande, lige så vel som til Danmark, til Brasilien, fordi den symboliserer ligesom hele samfundet, økonomi. Ja.